Her vil jeg vise, hvordan man får fat i sine logfiler på en Mac-computer. Rent umiddelbart, så ligger de ikke lige som en app. Men, og der er heller ikke noget, der hedder EventViewer, eller man kan heller ikke søge på log. Jeg vil anbefale, at man går her i Spotlight og skriver konsol. Jeg skriver konsol, og så åbner jeg konsolvinduet. Nu har jeg åbnet det i fullscreen, og her kan man se i kronologisk orden med tidspunkter her, hvad det er, der foregår på computeren. Her der har jeg alle meddelelser. Her kan vi have nogle meddelelser om diagnostisering og brug. Og her er noget fra brugerne og nogle fra systemet. Så sådan finder du det, der svarer til EventViewer på en Mac.